Nu hedder den Afgrunden, og jeg kunne godt tænke mig at spørge dig, hvor er det moderne menneskes afgrund i dag? Eller hvad er afgrunden for det moderne menneske? Den er måske freden. Altså freden har en kæmpe udfordring, og demokratiet. Og det er, at freden ikke kan tilbyde folk den spænding og de rene linjer og de store idealer, som kampen kan, og krigen og diktaturet måske, altså alt det modsatte. Og måske derfor, der er så mange, der rejser ud for at kæmpe for de her idealer væk fra Danmark. Der tror jeg, der er en afgrund i det, men der er også afgrund herhjemme, og især for unge mennesker. Unge mennesker optræder jo i mange dårlige statistikker, meget misbrug, meget dødskørsel, meget druk og sump i yderdistrikterne, udkast Danmark, og også i byerne. Og der er også en afgrund, synes jeg. Og jeg synes, at jeg er indtryk. Måske skal jeg bare tale for mig selv. Jeg føler på en måde ofte, at man bevæger sig på en afgrund. Altså, man har hele tiden nær kontakt med afgrunden. Jeg føler, at jeg er kommet måske en halv meter væk fra afgrunden de sidste år, men jeg ved, den er der. Jeg ved, den er i snubleafstand fra mig, og jeg ved, hver gang jeg ser en hjemløs på gaden, eller noget, eller en person, der sidder i fængsel, eller en, der er gået galt for, så tænker jeg, det kunne have været mig. Og sådan tror jeg rigtig mange mænd tænker og føler. Især mænd, tror jeg, føler, at de befinder sig på snubleafstand fra afgrunden. Og spørgsmålet er så, hvor afgrunden i romanen egentlig er. Om den er i krigen, som jo er det, der ligger lige for. Krigen og volden. Volden, som også er helt tæt på for mange mænd, tror jeg. Eller om den ligger i freden. Fordi freden er jo lige så umulig, som krigen måske endnu mere umulig. Jeg tror, freden på mange måder er sværere at håndtere. Hvordan? Fordi den stiller så mange krav, som man igen og igen fejler i. Man svigter alle de ting, alle sine forpligtelser. Man svigter sin familie, og svigter sine forpligtelser over for demokratiet, og over for det at være en god borger osv.